Hej, jeg hedder Simon Hømark. Velkommen til Naturama. Nu vil jeg gerne fortælle jer omkring sejhvalen. Sejhvalen her er en bardehval, og en bardehval, det er sådan en, der har sådan noget som det her. Det er faktisk negle, der vokser i ganen på den. De her barder her, det bruger den som en si. Når den åbner munden, så kommer der rigtig meget vand ind i munden, og så lukker den munden igen, så presser den vandet ud igennem de her barder, den har heroppe. Og så sidder der alle mulige små rejer fast i barderne, og så kan den lige tage sin tunge sådan, og så spise den. Den elsker rejemader. Den er i familie med blåhvalen, som er den største hval, der nogensinde er levet. Det største dyr, der nogensinde er levet på den danske, eller på planeten. Og så lige nedenunder, så er der gråhvalen. Og så er der sejhvalen, som er den tredje største bardehval, der er. Det sjove ved det, det er, at den er et pattedyr, ligesom vi er. Og det kan vi se, hvis vi kigger her. Så kan vi se, at den har faktisk en skulderplade, ligesom vi har. Og så har den en overarm, der hvor vi har vores muskler her. Så har den en underarm her. Og så har den faktisk, ligesom vi har, der har den nogle fingre. Her i lufferne, der har den lige nogle fingre her. Men for 50 millioner år siden, der levede den her hval her, den levede på landjorden. Og beviset, det har vi, fordi vi kan finde hoften på den. Der hvor bagbenene har stukket ud. Og det skal jeg lige vise jer det her henne. Her. Det her, det er hvad der er tilbage af hofterne. De bliver mindre og mindre, en dag forsvinder de. Men her har der gået bagben ud, dengang at den gik på landjorden for 50 millioner år siden. Det næste dyr, jeg fortæller om, det er grindehvalen. Prøv at se, om du kan finde grindehvalen i udstillingen.